Lad os prøve at se lidt på rangen af en matrice og hvad det egentlig er for en størrelse, herunder hvordan vi skal beregne den. Rangen af en matrice er defineret til at være det maksimale antal lineært uafhængige rækkevektorer eller søjlevektorer, der er i en given matrice. Og den måde vi finder det på, det er ved hjælp af gode gamle Gauss elimination. Og når vi benytter den på en matrice, så kan vi efter at have anvendt Gauss elimination, kan vi tælle hvor mange rækker der er, og det er så det antal lineært uafhængige rækkevektorer der er, eller rækker der er i matricen. Der er lidt sammenhæng med rang og hvad man kalder tingene. Rangen af en matrice på dansk er bare rang. Vi har også rank på engelsk, og nogle gange bliver det forkortet med RK af matricen. Og hvis man transponerer en matrice, altså tager A transponeret, og så derefter tager rangen af den, så er det præcis det samme, som hvis man bestemmer rangen først. Og ja, jeg fik vist nævnt det før, med at for at bestemme rangen af en matrice, så benytter vi Gauss elimination. Så lad os prøve at se på det i praksis. Så vi har givet en matrice her, og hvis vi lige starter med at se på, hvor mange rækker er der i den. Der er tre rækker. Det vil sige, at der maksimalt kan være tre lineært uafhængige rækker i den her matrice. Om der rent faktisk er tre lineært uafhængige rækker i matricen, det ved vi først, når vi har kørt Gauss elimination på matricen. Så lad os prøve at gøre det. Sådan. Så jeg starter lige med at skrive matricen op her. Vi har et tretal først, og så 0, og 2, og 2, og så har vi minus 6, 42, 24, 54, og til sidst har vi 21, minus 21, 0 og minus 15. Så det er altså den matrice, vi starter ud med at se på. Og så skal vi gøre et eller andet ved den, sådan at vi får introduceret nogle flere nuller i det, fordi det er det, vi gerne vil, når vi laver Gauss elimination. Så lad os se, om vi kan gøre det her simplere på forskellige vis. Og der skulle nok være nogle muligheder. Men lad os tage det oplagte sted at starte og sige, der står et tal, der ikke er 0. Og på det øverste element her, altså første element i første række, lad mig bruge det tal til at slippe af med alt, hvad der står nedenunder den. Og vi kan prøve at se på, hvilke rækkeoperationer der skal til for at gøre det. Så hvis jeg nu tager række 2, det vil sige rækken her, og lægger 2 gange den første række til, så får jeg minus 6 plus 2 gange 3, det giver 0. Det var den værdi, vi gerne vil have her. Så jeg siger række 2 plus 2 gange række 1, og gemmer den i række 2. Så det var den ene operation, jeg gerne vil lave. Tilsvarende vil jeg gerne bruge række 1 til at slippe af med det 21, der står hernede. Så hvis jeg siger række 3 og siger minus 7 gange række 1, og gemmer den i række 3, så får jeg igen lavet 0 her, fordi 21 minus 7 gange 3, det giver 0. Og jeg har ikke skrevet noget om, hvad der sker i række 1, så den kopierer jeg bare over. Så det er noget med 3, 0, 2 og 2 her. Så i række 2, der tager jeg den her værdi minus 6 plus 2 gange 3, det giver 0. Jeg har 42 plus 2 gange 0, det er stadigvæk 42. Jeg har 24 plus 2 gange 2, det giver 28. Og jeg har 54 plus 2 gange 2, der giver 58. Så langt så godt. Så mangler vi den sidste række, som hedder 21 minus 7 gange 3, det giver 0. Så har vi 21 minus 7 gange 0, eller minus 21 minus 7 gange 0, det er stadigvæk minus 21. Så har vi 0 minus 7 gange 2, så det giver minus 14.
Og så lige med at holde styr på, hvad vi har i de forskellige steder. Og så har vi minus 15, hvor vi så skal sige minus 7 gange 2. Så det er minus 15 minus 14, så det må blive minus 29. Sådan der. Og så er vi egentlig ved at være til vejs ende med det, vi kunne gøre i hvert fald med udgangspunktet i det første element herovre. Så nu har vi fået nuller hele vejen nedenunder den her. Det er vi godt tilfreds med. Det betyder også, at vi skal sørge for, at vi ikke får indsat nuller på den her plads igen. Og så kan vi se, jamen, hvad vil vi tage elementer herfra for at slippe af med eller få indsat nogle nuller i en af rækkerne her. Jeg plejer egentlig ofte at lave sådan en bølge her for at sige lidt ligesom et lighedstegn, men der står bare, hvad vi har lavet række operationer for at gå fra den ene matrice til den næste. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan få introduceret et 0 på en af de her to pladser. Og ofte kan det være lettest at tage udgangspunkt i et af de små tal, og så finde ud af, om vi skal lægge til eller trække fra for at få fjernet den her op. Så lad os prøve at sige række 2. Der vil vi gerne få lavet et 0 på den her plads. Og hvis vi nu lægger 2 gange række 3 til, og gemmer det hele i række 2, så tror jeg, det lykkes, fordi 42 plus 2 gange minus 21, det giver 0. Så det er faktisk det, vi er ude efter. Så nu har vi 3, vi har 0, 2 og 2. På den her plads, eller række, havde vi 0. Så havde vi 42 plus 2 gange minus 21. Det giver 0. Vi har 28 plus 2 gange minus 14. Det giver også 0. Vi har 58 plus 2 gange minus 29. Det giver også 0. Hov, nu har vi en række, der kun består af 0'er. Det skal vi lige holde fast i. Og den sidste række, den kan vi ikke ændre særlig meget på. Så vi har 0, minus 21, minus 14 og minus 29. Nu er faktisk også ved at være ved vejs ende. Sletter lige den op. Fordi nu er vi færdige med Gauss elimination. Vi har fjernet alt, hvad der er 0 under det her pivot element, og tilsvarende har vi både fjernet alt, hvad der er under her og over. Så vi har faktisk ikke mere at gøre godt med. Vi har nogle flere værdier herude, men det kan vi ikke rigtig ændre på. Så det, der vi står tilbage med nu, det er, at vi skal tælle antal rækker, der ikke er 0. Kun indeholder 0. Nuller. Og der har vi en række heroppe, og vi har to her. Det vil sige, at den her matrice har en rang. Jeg tror nok, vi kaldte den A til at starte med. Så var 2. Godt. Og man kan lave de samme beregninger lidt mere kompakt, som jeg havde lavet før. Men resultatet er det samme. Vi kører Gauss-eliminationen på matricen. Vi tænder antallet af rækker, der er forskellige fra 0. Og vi får tallet 2, det vil sige, at matricen har rangen 2. Så ja, jeg mangler lige at sige, at man også havde skrevet, at vi nu havde fået skrevet matricen op på række echelonform, og der kan vi aflæse, at der er 2 lignende uafhængige vektorer, og den dermed har rangen 2. Og vi kan lige tage et eksempel mere på det. Godt, og igen, der har vi en matrice, vi vil prøve at gøre et eller andet ved. Nu er det en 4x3 matrice, altså fire rækker, tre kolonner. Første række, 2, 1, 2, så er vi 4, 2, 3, 3, 4, 1 og 2, 4, 4. Sådan der.
Og den vil vi jo gerne gøre lidt simplere, hvis vi kan komme afsted med det. Og ja, vi kan bruge igen bruge den første række som pivot-element. Og lad os prøve at se, hvor meget vi kan slippe afsted med her. Hvis vi starter med at se på række 2, så kan vi sige række 2 minus 2 gange række 1 og gemme den i række 2. Så kan vi se, jamen, hvad kommer der ud af det. Første række bevarer vi lige. Og så har vi 4 minus 2 gange 2. Det er 0. 2 minus 2 gange 1. Det er også 0. Så er vi 3 minus 2 gange 4. Eller minus 3. 3 minus 2 gange 2. Det giver minus 1. Den her tretal hernede kan vi ikke slippe af med. Men nogle gange kan man gør tingene lettere ved at få det her tal til at blive mindre. Det kan man gøre for eksempel ved at trække den første række fra hernede. Så det gør jeg lige her. Det er strengt taget ikke en del af Gauss elimination, men vi holder os inden for de regler, vi må bruge, så det går ikke galt for os. Vi har 3 minus 2, det giver et tal. Og vi har 4 minus 1, så det giver et tretal. Vi har 1 minus 2, det giver minus 1. Så jeg får ikke lavet et 0 her, som jeg egentlig gerne vil, men jeg får nogle tal, der er let at arbejde med, og det kan også være noget værd. Så den sidste række her, altså række 4, der trækker jeg bare række 1 fra. Og gemmer den i række 4, og så ser jeg, hvad der kommer ud. Vi har 2 minus 2, det giver 0. Vi har 4 minus 1, det giver 3. Og vi har 4 minus 2, det giver et total. Sådan. Og så skal vi se, om vi kan gøre den her lidt simplere igen, og vi kan vælge lidt forskellige ting eller måder at gøre det på. Men hvis jeg nu starter med at sige, at jeg gerne vil slippe af med totallet heroppe, egentlig det jeg brugte til at gøre det simplere med før, så kan jeg bruge ettallet hernede til at slippe af med totallet heroppe. Så jeg siger række 1 minus 2 gange række 3. Den gemmer jeg række 1. Så har vi 2 minus 2 gange 1. Det giver 0. 1 minus 2 gange 3. Det giver minus 5. Og 2 minus 2 gange minus 1. 2 gange minus, eller minus 2 gange minus 1, det bliver plus 2. Så det er alt i alt, giver det 4. Række 2 flytter jeg bare over til svarende med række 3. Sådan der. Og så har vi række 4. Sådan der. Og vi kan lige hoppe lidt rundt med det her. Sådan der. Så nu har jeg fået forsimplet min første kolonne. Alt hvad jeg overhovedet kan komme i nærheden af. Jeg har kun enkelt tal, der ikke er 0. Alt andet er 0'er. Og så har jeg nogle talværdier, jeg kan arbejde videre med. Og lad os bare prøve at holde os i retning af det, vi har gjort før. Altså med at bruge et af tallene her til at få forsimple nogle af de andre og se, jamen, hvad der er tilbage. Hvad kan vi komme i kontakt med der? Vi kan bruge tretallet hernede for eksempel. Så vi vil sige, hvad vil jeg egentlig sige? Hvis vi nu tager række 1, så siger jeg plus 2 gange række 4, gemmer den i række 1. Og så sagde jeg, hvad kommer du ud af det? Så 0 plus 2 gange, eller 0 plus 2 gange 0, stadigvæk 0. Vi har minus 5 plus 2 gange 3, det giver 1. Vi har 4 plus 2 gange 2, det giver 8. 0, 0, minus 1. Og vi kan også se, om vi kan slippe af med tretallet her. Så der siger vi række 3 minus række 4 og gemmer den i række 3. Så der har vi 1, fordi vi har 1 minus 0, det giver 1. Vi har 3 minus 3, det giver 0. Og vi har minus 1 minus 2, så det giver minus 3. Og så har vi den sidste række hernede med 0, 3 og 2. Godt. Og på den måde får vi introduceret flere og flere nuller.
Og jeg kan slutte af med at bruge et tallet herop til at slippe af med et tretallet hernede. Så det bliver noget med række 4 minus 3 gange række 1 og gemme den i række 4. Så har vi 0, 1, 8, 0, 0, minus 1, 1, 0, minus 3. Og så række 4, der har vi 0 minus 3 gange 0, det er 0. 3 minus 3 gange 1, det er også 0. Og vi har 2 minus 3 gange 8. Minus 3 gange 8, det er minus 24. Så det her, det bliver minus 22. Og så er vi stort set færdige. Fordi vi kan bruge række 2 til at slippe af med alt, hvad der står på den sidste. Det er egentlig bare et tal. Og nuller i resten, så vi kan sige række 1 plus 8 gange række 2, gennem den i række 1. Så vil jeg få 0, 1, 0. Og jeg kan sige række 3 plus, og det bliver så minus 3 gange række 2. For at slippe af med den her, gennem den i række 3, så vi har række 2 skulle lige med over 1, 0, så har vi 1 minus 3 gange 0, det er stadigvæk 1, 0 minus 3 gange 0, det er stadigvæk 0, minus 3 minus 3 gange minus 1, så det bliver plus 3, og der er med 0, så går den her ud, og den sidste række, der kan vi gøre det samme, hvor jeg bare siger række 4 minus 22 gange række 2 og gemme den i række 4. Den giver også 0. Og så er vi faktisk ved vejs ende. Vi kan ikke gøre det her simplere. Vi kan måske lige slippe af med minus 1 her for at få lavet den til plus 1, men det er ikke så interessant her. Så nu mangler vi at tælle, hvor mange rækker der er forskellige fra 0. Der har vi 1, 2 og 3 rækker forskellige fra 0. Så vi har en rang, der er 3. Det fik jeg lige gennem væk herovre. Så rangen ender med at blive 3 i det her tilfælde. Yes. Så hvis vi starter med at se på det her, jamen vi har 4 rækker, vi har kun 3 kolonner. Det betyder, at rang B maksimalt kan have en rang på 3. Så gik opgaven her på at bestemme, hvad er rangen af den her B-matrice. Vi fandt ud af, at den var 3, så den havde altså fuld rang, fordi den højst mulige rang og den reelle rang var det samme, så ja, den havde fuld rang. Yes. Så det var det, jeg ville sige om rang og matricer. Lige om lidt kommer vi til at se på, hvornår vi har løsninger til ligningssystemer og lignende på baggrund af rangen. Men det i næste video.